How did you do it? For me, it would be impossible. How did you lose on purpose? How did you go in and do that? 对啊，他们还就这么要求我，你不要让人看出来你是故意输给人，但是呢，你又不能让龚自超太累，就要两局要输给他，又不能打三局要让他消耗太多的体力，所以我就当然我没办法，我有的。你看，就回过头来，你可以去看一下我当时怎么打。我先玩他吊他，但是故意就打个界外什么的，或者打个下网什么的，只能这样。Det er hun jo alt for god til det her. Jeg vil igen her lade bolden gå og prøve at se her. Det her, det er en spiller på det niveau. Lad ikke sådan en bold gå. Det er et meget godt billede på hvordan man man fik sådan en kamp der. Så du er ikke i tvivl om, at hun taber den kamp med vilje? Nej, med de billeder, jeg sidder og ser her, der er jeg ikke. Altså, det er jeg bare ikke. Og med den historik, der er, hvor man har set det, så er jeg heller ikke i tvivl. Gider ikke engang løbe efter den her. Altså, hvis du står i et OL, og du ikke gider løbe efter sådan en bold her, så skal du nok finde en anden sport. For det første, så kender Ye Xiaoying. Altså, det er en klasse spiller. Og du kan bare se på hendes attityder. Du kan se på de bolde, hun spiller, den måde, hun lader boldene gå på, de valg, hun tager, at hun er ikke inde i den kamp for at vinde. Vi har jo også lignende sager i 2012, hvor der er faktisk fire damedobler, som er også ude i det samme, og de får altså sort kort og bliver smidt ud af turneringen. Så det er jo sket før det her, men det vi ikke har fået, vi har ikke fået en, der går ud og confirmer det på så højt et niveau, som Ye Xiaoying gør her.但是我又不想我很快就是被他好像打得很惨这样子，我要让专业的人一看就知道我是在让他，但是让其他观众可能他肯定看不出来。完了以后就是他们后来就是省里面，然后他就跟我谈，就是说到时候也给我奥运就冠军的待遇，就相当于比如说奥运冠军一个金牌是15万，他到时候我让了以后还是一样给我这个15万的这个钱，就当时是他们这么跟我讲的。但是对于我来说，我钱他那我不是想要这个钱，我就想要这个我的荣誉，但是你没有办法。And now we're sitting here 22 years later. How does it make you feel knowing what you know now and being where you are now, looking back at losing on purpose? 对啊，现在是就是我和我现在我的丈夫，他以前足球运动员，就是我们就站出来这个推翻这个组织嘛，因为对我们就是说我们因为所有的运动员都是他们这个政客的这个工具。就是说我们现在的理解肯定比那时候就觉得可能是所有的这些事儿是一个个体，就是说他的一个做法，他的为了他自己的利益，但是其实不是，是整个的这个体制造成了所有的这一切一层一层的他们的利益，所以我们个体就全部都是这个牺牲品。包括就像于比如说李永波也好，就是或者是李富荣也好，他们这些当官，他们也是牺牲品，就是这样。所以最邪恶的是这个体制，它没有这个相对的公平，它对个体来说它都是不公平的。Did your players in between you ever talk about that it was strange with them telling you to win what and why?没有，没人聊。Der er det slut, og her er Gong, olympisk guldvinder. Is there anything looking back that you are grateful for? 在这系统里面没有安全感，没有就所谓的就是真正的人生，所有的快乐，就所有的东西都是在为了金牌金牌金牌，永远都是你没有所有的没有生活。That system gave you two a chance of
being what you are, a star in football, to be a star in badminton. Can you understand if I'm asking, it was the system that brought you to who you are today, you're now going against? No, 你告诉他不是的。那他为什么不再培养出十个叶昭颖、二十个郝海东呢？他们，我们从小在这种体系里面，你认为他们会越来越多的有我们这样的人吗？所以我不认为他们给了我们什么，我不认为，因为我们从小受到的这种所有的磨难，我一点没感觉到生活对我们有多好。If we look at the system today, the national center in badminton, football, ping pong, has anything changed since you played? 好像没有看见。Jeg er ikke i tvivl om, det stadig sker. Jeg vil faktisk sige, at det overrasker mig ikke. Altså, det er jo noget, jeg selv, da jeg spillede, har set. De fleste badmintonspillere kan godt se, hvis der er uren trav i en badmintonkamp. Som kommentator har jeg jo også set det. Jeg har bare desværre den erfaring af, at det kan være så tydeligt, som det er her. Du kan sidde og kigge på de billeder her. Du kan have en tidligere top spiller, der siger, jeg er blevet bedt om ikke at vinde den her kamp, eller at smide mig til en anden. Og så kan du så gå til BWF, og så kan der ikke ske noget. Jeg tror, noget af det, der ramte mig mest ved mødet med Ji Xiaoying her så mange år efter, det er ikke så meget det, der foregik omkring sporten og spillet, men mere det, hun fortæller mig, der vil ske, hvis hun vender hjem til Kina. Jeg har gået til vores egen sindssygt og sindssygt at tænke på, at vi skal stande ud, 有这个新中国联邦的这个平台，我们来去消灭中共，因为太邪恶了。我们想到了一切的危险，但是我们感觉我们所有跟失去的比，我们最后能站出来，给中国的未来，给所有的人看到中共的邪恶，我们真的值得，我们没有什么后悔。这个你们能真正的为了正义，为了所有的良知、良心、尊严来去播出来，顶住压力，我是希望。Thank you. Yes, thank you. Yeah. See you. See you. Bye.